Hej alle sammen, velkommen til denne video. Ellers skal jeg også min samling, men jeg skal lige vise, hvad jeg har fået. Jeg har fået en køjeseng. Her sover min mor, her sover jeg, og min barn sover derunder. Altså, jeg trækker sengen ud. Og så har jeg fået en ny reol. Og jeg har en Minecraft-bog. Jeg har ting med fodbold. Jeg har mappe, boldspil, fodboldmappe, og jeg har en medalje. Og den her medalje, hvis man lige kan tage den her, for lige at vise. Den her medalje, den var fra min børnehave. Jeg kan lige læse det op for jer. Der står: deltag i kop og bevægelse Midtbyens Børnehus 2013. Og man skulle løbe alle de runder, man kunne, og jeg var den hurtigste i min børnehave. Så det var derfor, jeg fik den her. Så ja, jeg er faktisk ret glad for den. Skal vi prøve at kravle op i den? Prøver vi lige hurtigt, inden vi lige tager over til min kudsvarmning. Og vi lige op. Sådan, så er min køjeseng. Nå, men vi kommer til min kudsvarmning. Der er link i beskrivelsen til hans kanal. Så ja, og der er også... Der er også link til min kudsvarmning. Vi ses. Der er link i beskrivelsen til min kudsvarmningskanal, Oliver Gamer. Gå ind og abonner Oliver, fordi han har ikke så mange følgere. Og gå ind og abonner Mingus, abonner Peter Frederiksen, og så også husk at abonnere til mig. Så nu skal vi derover. Det går jeg. Jeg tror, det var et fan, der råbte eller sådan noget. Ja. Hej Sofie! Hej. Ikke noget. Sig hej til vloggen. Hej. Hvad skal du? Jeg er på Ses. Hvor du på vej hen? Mingus. Nej, nu ikke for hård ved dem. Hvad? Nej, nu ikke for hård ved dem. Hår. Så de bliver bange. Rolig nu. Og hvis I lægger mærke til det der i starten med det her rødme, der var her. Det var fuck, jeg bliver. Fuck. Den skyder. For chatten der. Hvis I lægger mærke til det her. Altså det her sov her i starten. Jeg kan prøve at vise, at det kommer til min kudsvarmning. Det var fordi, jeg var i legeparken med min klasse i går. Det var sådan et tema, vi havde med vores klasse. Så ja, hvis man lægger mærke til det der røde, jeg har her, det var fordi, jeg blødte i går. Mange fælder, vi var oppe og slås. Og så vi for sjov, og så kom den til at krasse mig. Det kan jo ske. Så ja. Jeg kan prøve at vise jer. Se. Jeg ved ikke, om man kan se det så godt. Hvis jeg lige prøver at zoome ind. Se, det der røde mærke, I kan se her. Det var det, jeg blev med i går. Og jeg faktisk... Nu siger jeg det lige ud. Jeg er Justin Bieber-fan. Jeg er Marcus Martinus-fan. Og jeg er... Ja, Michael Jackson-fan. Og ja, Selena Gomez-fan. Og hvis jeg skulle være en kendt pige, altså en kendt pige, hvis jeg skulle være en pige for en dag, så skulle det helt klart være Selena. Så beautiful. Og så hvis jeg... Altså hvis jeg skulle være en dreng, men hvis jeg skulle være en kendt dreng, så skulle jeg være Martinus og Peter fra min klasse. Det skulle være Martinus. Nej, jeg skulle være Martinus. Jeg skulle være Marcus. Og så skulle vi have min mor og far. Så ja.
Åh. Så ja. Se, der kan man, nu kan man se det. Hej Mingus. Vi sidder lige over. Det er en vlog. Det er min 3. vlog, tror jeg. Hej Dennis. Hej Charlotte. Ja. Ja, han så det over ved mig i går. Og Sofie. Ja. Jeg har fået en køjeseng. Ja, det viste din mor mig i år. Ja. Jeg er ikke engang klar hejst. Hvor er så gjort af din gamle seng? En gammel seng. Den har jeg smidt ud. Nej, den har min far fået vist, tror jeg. Vi beholder min fars seng, og så min mors, altså min mormors seng, vi havde til min mor. Den har vi smidt ud. Den var beskidt, og den kunne ikke holde sig mere. Den ser nogle gange knæk og sådan noget. Så. Og så sidder min mor på Facebook, hvad for en, hun fandt den vist den på Facebook, Kolding køb og salg, fandt hun derinde. Der fandt hun den, og så ja. Nå, tak fordi I så med den her video. Like den her, og skriv i kommentaren, så vi ses. Hej hej.